Landsforeningen for voldsramte kvinder kontaktede os i forbindelse med, at vi har mødt deres leder, Sanne Grafi, for forskellige ting her i lokalsamfundet. De kontaktede os med henblik på at lave en café her i vores lokaler. Jeg stiftede Landsforeningen for voldsramte kvinder tilbage i 2009, mens jeg selv var på krisecenter. Og grunden til, at jeg stiftede det var, at jeg ikke selv følte, at jeg fik den hjælp og støtte, som jeg skulle have, da jeg var på krisecenter. Og at jeg oplevede, at flere af de kvinder, som var på krisecenteret, kom hen til mig og spurgte, om jeg ikke ville hjælpe dem med at lave ansøgninger og kontakte kommunen for at få den hjælp og støtte, som de skulle have. Det har været spændende. Det er en udfordring for en kirke at ligesom sætte ord på og sige, at det kan vi. Det her, det kan vi byde ind med, uden at være missionske, men samtidig være kristne med stort K. Det vil sige, at vi har ikke brugt tid på at forkynde i caféen som sådan, men vi har selvfølgelig delt vores tro. Vi har inviteret kvinderne med på lejre og på sommerstævne og haft flere forskellige med og har en god kontakt. Jeg selv præsenterer mig altid som præst. Det giver nogle muligheder for, at også folk kan betro sig og have sjælesorgssamtaler. Og i det hele taget, så er det en udrakt hånd. Det har vi haft rigtig, rigtig meget glæde af. Og jeg tror, det er vigtigt, at når man har muligheden for det, at engagere sig og gribe de muligheder og anledninger, der er. I 2011 startede vi caféen for voldsramte kvinder, og det var med henblik på at give kvinderne et frirum, hvor der de kunne komme og møde ligesindede, og de kunne få den hjælp og støtte, som de havde behov for. Og selvfølgelig det vigtigste af alt, det er også at danne et netværk, sådan så at de har nogen at tale med, når hverdagens problemer hober sig. Og det mener jeg bestemt, at de har fået her. Lige pt. Er der omkring 70 brugere, og hver gang er der ca. 15-35 kvinder, som kommer op og nytter tilbud sammen med deres børn. Jeg synes, som kirke, så må man simpelthen involvere sig i lokalsamfundet og i folk, særligt når der er et behov, som man kan opfylde, så er det jo nærliggende at gøre det. Vi er glade for det. Vi tager udfordringerne med, og så glæder vi os over at se, at det vokser, og kontakten bliver bedre og bedre. Udover at vi i caféen har selvhjælpsgrupper og netværksgrupper, så har vi også frisøraftener, hvor det er, at kvinderne bliver klippet gratis. Vi har simpelthen en frisør, der kommer og sponsorerer, at hun gerne vil klippe de her 20-30 kvinder og børn, som der nu er kommet den her aften. Udover det, så laver vi ture i teateret, som også bliver sponsoreret. De fleste frivillige, der er i caféen, det er kvinder, som tidligere selv har prøvet at have volden inde på livet. Så de ved, hvad det er, de har, hvad de har oplevet, og hvordan de hjælper og støtter kvinder, de andre kvinder bedst muligt. Jeg har fået meget godt ud af det. Jeg har fået et sted, hvor jeg kan snakke, fordi det kan man ikke der, hvor jeg kommer til daglig. Og det var ligesom en by, der blev åbnet op. Og så har jeg nu har jeg så meget overskud, så jeg kan gå med i køkkenet. Det har gjort meget for mig, at jeg har kunne komme ud blandt andre mennesker, som har oplevet de samme ting som mig. Og så komme ud og se ens datter lege rundt med andre, og som sagt mig selv få nogle andre input, og at der bliver arrangeret ture og sådan nogle ting, det er jo fantastisk. Og der netop er de lokaler, vi kan låne, og så kommer der nogen og hjælper med børnene, og så man simpelthen får et frirum, og lige kan puste lidt og se, at det ikke kun er en selv, der har et problem, men det faktisk er rigtig, rigtig mange kvinder i Danmark. Så vi kan se netop, at det ikke er et tabu, at det ikke er vores skyld, men at det faktisk er andres skyld. Det er simpelthen skønt. Og at man også kan komme herned og sige, nu er det hele bare lort og helvede, og sidde og græde, hvis det er dem, man har brug for, eller hvad man nu lige har lyst til at gøre og brug for. Når man skal i gang med sådan et projekt, så er der selvfølgelig mange faldgrupper, man skal tænke på. Men det vigtigste, jeg vil sige, det var, at det kan godt lade sig gøre at komme i gang. Hvis man vil undersøge mulighederne, se hvem er der, som vi kan være noget for her i vores kommune, så er det at på en eller anden måde hejse flaget, få fat i nogle ildsjæle, begynde at signalere, at sige, vi kan noget, vi vil noget, vi er frisk på at komme i gang, og så også bede om, at dørene må åbnes. Alle kommuner har puljer til frivilligt socialt arbejde. Så der er mange måder at funde det på, men det vigtigste er, at det kan altså lade sig gøre at gøre en forskel lige i lokalsamfundet.